digt til festivalen, hvor temaet var grænser, og det skulle tage udgangspunkt i letbanen. I år der er jeg blevet bedt om at skrive et digt med udgangspunkt i IKEA som et nordisk fænomen, og hvordan går man lige til det? Jamen, tilfældigheden ville, at jeg skulle sådan flytte her omkring nytår, så derfor skulle jeg faktisk rigtig meget i IKEA, så der var noget oplagt inspiration at hente der. Men når det så er sagt, så havde jeg svært ved at finde ud af, hvad for en form skal det her digt have, indtil jeg stødte på sonetten, og særligt sonetkransen. Fordi der var noget særligt. Nu har jeg jo udleveret sådan en form for samlevejledning til jer, så der står lidt om, hvad en sonet er, og hvad en sonetkrans er, så det vil jeg ikke gentage for mange gange. Men altså grundlæggende så er sonetten præget af en masse systematik, en masse gentagelser. Det synes jeg også, at IKEA er. Der er den samme struktur i samtlige varehuse i IKEA verden over. Der er de samme produkter i forskellige variationer. Lidt ligesom vi har de her gentagelser af stavelserne, de 11 stavelser for hver verselinje. Så er der en cirkularitet ved IKEA, som der også er ved de her repeterende verselinjer i sonetten, fordi vi også som forbrugere kommer igen og igen og igen. Og konsekvensen den er i sidste ende, at vi alle sammen kopierer hinanden, og alligevel så føler vi os unikke, fordi vi jo selv har samlet møblerne. Traditionelt set, som jeg også tror, jeg skriver i samlevejledningen, så følger sonetten også et særligt rimskema. Det er det eneste, jeg har valgt at sådan se lidt bort fra. Dels fordi jeg ikke særlig godt kan lide at rime, dels fordi at jeg synes, det er ret spændende, den her måde, ordene bliver nødt til at blive skåret over på, for ligesom at kunne tilpasse det her stavelsesregime, der er i sonetten. Det er som om, at den ene linje lidt flyder over i den næste, lidt ligesom når man går rundt i et IKEA-varehus, og man lige pludselig er inde i en ny afdeling, uden man vidste det. Samtidig så er der også et eller andet med det her med at skille ord ad, der hænger godt sammen med det at samle et møbel. Der er mange af de her ting, der først går op for mig efterfølgende, at der faktisk er en sammenhæng. Og så sidst men ikke mindst, så er sonetkransen også en genre, som på en eller anden måde er et forsøg på at skabe en orden i det kaos, der optræder både i poesien, men også i det at være i IKEA. Det er jo sådan, at den sonetten har fået en sådan genopblomstring i ny nordisk litteratur i det 20. og det 21. århundrede, hvor forfattere ligesom går ind og bruger et ret traditionelt genre, for så at pege tilbage, men også pege fremad på nye måder at gøre tingene på, arbejde med det etablerede på alternative måder, hvor man overskrider en masse grænser. Mange kender sikkert Inger Christensens Sommerfugledalen som sådan et forholdsvis klassisk eksempel på en sonetkrans, men Henrik Nordbrandt har arbejdet med det, Pablo Lambias har arbejdet med det, og senest har forfattere som Harald Voetmann i det, der hedder Heterbreve, og digteren Bjørn Rasmussen arbejdet med det i de såkaldte fiskesonetter. Og her kommer altså så også et forsøg fra min hånd på et nordisk IKEA-sonetkrans. Så god fornøjelse. Det er lidt småt, det I har fået udleveret, så det er ikke sikkert, at I kan læse, men det kan være, at I om ikke andet kan følge en lille smule med. Seng, skab, bord, en bog, en bog, en bog, en bog. Det er nok svært at komme udenom en tur i IKEA, men jeg orker ikke, så jeg bestiller til deres hen-selv-boks. En rød stol til køkkenet, et skærebræt, et badekar til et barn, mit barn, som også får et rundt, blåt tæppe med små geometriske figurer, der forestiller et form for solsystem. Jeg nægter at have et af de legetæpper med veje og biler liggende permanent og dække det gamle, flotte trægulv i den toværelses lejlighed, vi bor i, for her fra indgangen ser man alt, jeg ejer. Her fra indgangen ser man alt, jeg ejer. Det er sådan cirka halvdelen af, hvad jeg ejede for bare et par uger siden. Det er svært at få presset et halvt hus ind på 55 kvadratmeter. Det er svært at finde plads til sorgen med en søn, der har brug for tryghed og stabilitet. En tredjedel af alle børn i Skandinavien oplever i løbet af deres barndom, at deres forældre skilles. 3/3 af alle børn i Skandinavien oplever i løbet af deres barndom at blive adskilt fra endnu en udkørt forælder i IKEA. Nu en udkørt forælder i IKEA, der går i et med samtlige forældre i IKEA-varehuse i Norden, fordi IKEA får alle til at opføre sig som en stor, ukritisk organisme. Hvad er det, her dufter af, spørger en mand sin kone i afdelingen for hylder og opbevaring den anden gang, jeg er der.
hvor duften af kanelbuller strømmer ud via integrerede kanaler i ventilationssystemet, og selvom det nok ikke passer, så er det spændende at forestille sig, hvordan dette ikke-sted kan fjerne al fornuft. Dette ikke-sted kan fjerne al fornuft, tænker jeg tredje gang jeg er der og bliver i tvivl om, hvorvidt jeg konstant laver fejl i bestillingen, fordi jeg gerne vil i IKEA, fordi jeg skal skrive det her digt og mangler indhold, eller fordi duften af kanelbuller gemmer på et særligt stof, der får mig til at klemme. Der er altid en grund til at komme igen, som der står på en reklameskærm i afdelingen for retur og reklamation, som er den afdeling, jeg har besøgt oftest, næst efter vareudleveringen inde under selve varehusets krop. Inde under selve varehusets krop ligger resterne af kunderne slugt og spyttet ud igen i vareudleveringen, som var det purgatoriet i Dantes guddommelige komedie, hvor resterne af kunderne nu bliver sorteret og bearbejdet, så de kan rykke op i IKEA-himlen som reservedele til en Nemmerø i afdelingen for have og altan, eller i den såkaldte svenske restaurant som dyppelse til en hotdog, der vælter ud over brødet, som bogstaverne vælter ned over linjerne i denne sonet. Ned over linjerne i denne sonet vil man fornemme en stemning af noget nordisk, eller vil man, for hvad er det egentlig, der gør IKEA særligt nordisk, andet end det faktum, at det blev grundlagt i Sverige og bryster sig af en skandinavisk stil med en minimalistisk og funktionel designtilgang, hvor enkelthed, rene linjer og naturmaterialer fremhæves, som det står på deres hjemmeside. Er det mon særligt nordisk ikke at kunne gennemskue en samlevejledning, mens man har hovedet langt oppe i en skoreol ved navn Omar? Oppe i en skoreol ved navn Omar kan selv det bedste parforhold gå i tu. Derfor er den såkaldte IKEA-test opstået, og selvom det egentlig sætter IKEA i dårligt lys, vil det ikke undre mig, hvis de selv har skabt fænomenet. Al opmærksomhed er god opmærksomhed. På den måde kan IKEA bruges i alle faser af livet, når man flytter hjemmefra, når man flytter sammen, når man flytter fra hinanden, når man flytter sine behov. Sådan er kapitalismen, sådan er kapitalisten, min søn, siger jeg og peger på mig selv. Min søn, siger jeg og peger på mig selv, den fjerde gang jeg er der på en måned. Far skal lige tisse, vil du med? Jeg spørger retorisk og tager hans hånd, trækker ham med ud på handicaptoilettet, hvor han, mens jeg drypper af, peger på et billede af en plakat om Lapland og siger, se far, rensdyr. På overfladen en uskyldig infotavle om den nordlige region, der dækker både Norge, Sverige, Finland og Rusland, men mest af alt en branding af IKEA som noget særligt nordisk, og sådan kan man sige, at det nordiske er til stede overalt. Det nordiske er til stede overalt i os og i naturen, selvom der er lige så langt fra Nord-Norge til Oslo som fra Oslo til Rom. Selvom alt virker smukkere og vildere, jo længere nordpå man kommer, er der også her høj grad af regulering og tæmning af det vilde, fordi man opfatter det som en menneskeret at holde tamdyr, og fordi det er en vigtig del af kulturarven, har en biolog fortalt mig. For ham, tror jeg, giver ideen om Norden mening, den dag alle store dyr lever frit i et kæmpestort nordisk rewilding-projekt. Et kæmpestort nordisk rewilding-projekt bliver det nok aldrig til for IKEA, selvom de ihærdigt forsøger at følge tidens trends med insektblomster, vild bevoksning rundt om varehusene og initiativer til cirkulære forbrugsvalg. Det virker dog mere som kompensation, end som noget, der gør en egentlig forskel, tænker jeg, den 5. gang jeg er der i 2024. Min søn er med, vi køber ingenting, vi bytter bare et tæppe og kører hurtigt gennem varehuset, som var det et computerspil, man kan gennemføre. Et computerspil, man kan gennemføre, vil næsten være for nemt. Det er kapitalismens logik. Du skal helst tabe, gå ind i den forkerte afdeling, købe noget, du egentlig ikke har brug for. Derfor betragter jeg det også som en form for sejr og protest, at vi kører ud med en tom indkøbsvogn. Manden med IKEA-uniformen kigger sært på os, som om det aldrig før er sket, at nogen ikke har købt noget i IKEA. Selv min søn spørger, hvorfor vi ikke har noget i indkøbsvognen, og jeg spørger ham, hvad er det for en verden, du vokser op i? Hvad er det for en verden, du vokser op i med dine lyse krøller og dit uskyldige blik, som ikke er så uskyldigt endda? For nyligt købte vi et brugt legetøjskasseapparat, og siden har han ikke lavet andet end at bippe ting og spurgt mig,
hvad vil du nu købe? Han er født ind i en markedslogik, der får mig til at tænke på en samtale, jeg overhørte for nylig på en kaffebar, hvor 2 unge kvinder talte om, at Disney-prinsesser er blevet mere mangfoldige, at deres døtre vokser op i en god verden med bedre forbilleder. En god verden med bedre forbilleder kan måske fremdyrkes, hvis man som den ene kvinde underviser i traumesensitiv yoga. Andre steder ser det mere håbløst ud. Tag mig selv som eksempel. Jeg tror, at jeg med min tomme indkøbsvogn har lært min søn, at man ikke absolut skal købe ting, bare fordi man kan. Indtil jeg ved udgangen selv ryger lige i fælden og falder for et tilbud om en hotdog-menu og læskedrik med gratis refill. Og så sidder vi der i stilhed med vores mad og kigger på andre grå mennesker med tomme, døde blikke. Grå mennesker med tomme, døde blikke er konsekvensen, når man går all in på at investere i nordisk hygge, og det føles som en stund, som om vi er med i et ægte Nordic Noir, bare med et dårligere cast. Vi er selve reklamen for det nordiske, ligesom vi selv skal samle møblerne, som vi i øvrigt derfor også tillægger mere værdi. Et fænomen forskere har navngivet IKEA-effekten, fordi det gør os til helte i vores egne livsfortællinger. Det lærte min far mig ikke første gang jeg handlede i IKEA. Seng, skab, bord, en bog, en bog, en bog, en bog. Her fra indgangen ser man alt, jeg ejer. Nu en udkørt forælder i IKEA. Dette ikke sted kan fjerne al fornuft. Inde under selve varehusets krop, ned over linjerne i denne sonet, oppe i en skoreol ved navn Omar. Min søn, siger jeg og peger på mig selv. Det nordiske er til stede overalt. I et kæmpestort fælles rewilding-projekt, et computerspil, man kan gennemføre. Hvad er det for en verden, du vokser op i? En god verden med bedre forbilleder. Grå mennesker med tomme, døde blikke. Tak. Altså, jeg vil måske lige sige, I finder sikkert nogle fejl i stavelser og alt muligt andet, men lad være med